Her, skat. Solvej. Her. Her. Du tabte ved strangen. Du prøver den anden hånd. Prøv. Ja, det er rigtig sjovt. Prøv at tage den. Prøv at tage den, så kan du høre. Hui. Ja, du er lækker. Du er lækker. Ej, ja. Det er rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Ej. Og du tabte den igen, hva'? Bæv. Skal vi sige noget til kameraet? Hej. Her. Hej, Solvej. Hej. Hej. Ja. Og du snakker med kroppen. Hvad har du så at sige? Hvad har du at sige? Ja. Din gavtyv. Er du en gavtyv? Er du en gavtyv? Er du en gavtyv? Ej. Grrr. Er du en gavtyv? Nu skal du nys. Nej. Du skal grine. Du er så sød. Du er så sød. Ja. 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 Ej, hvor du kan snakke med hele kroppen. Danser du? Danser du disco? Hej Solvej, danser du disco-dans? Ja. Sikke en masse historier, du fortæller. Du er fuld af gode historier. Er det røverhistorier? Er det røverhistorier, Solvej? Hvad? Er det røverhistorier? Hej, Solvej. Ja, det er dejligt. Hvad? Du er mere fokuseret på kameraet, end det er på rangen, hva'? Ja.
Er du en glad pige? Er du en glad pige? Hui! Hui! Er du en glad pige? Ja, det er du. Ja. Og du rækker tungen. Du kan godt lide det kamera, hva'? Det var en lille stjerne, er du. Lille filmstjerne. Er du en lille filmstjerne? Er du en lille filmstjerne? Solvej. Har du lige fået lidt spyt i halsen? Hvad så, Solvej? Ikke flere røverhistorier i dag? Har du flere røverhistorier? Ikke flere?